Jeg husker, jeg næsten vil jeg sige, at jeg kan huske hver eneste menneske, der har været her, men det vil jo nok være lidt problematisk og... Ej, hvad får jeg rodet mig ud i her? Det kan godt være, jeg ikke skal sige. Det må I lige klippe ud, det der. Cut, please. Jeg husker ufattelig mange rørende situationer fra mit arbejde som kunstformidler. Fordi jeg arbejder rigtig meget ud fra autenticiteten, som underviser, at jeg bruger mig selv, og det gør vi alle sammen i vores afdelinger her på museet i det hele taget. Det der med at tænke det hele menneske, og at to workshops simpelthen ikke er ens. Det afhænger utrolig meget af, hvad folk kommer med af oplevelser. Og jeg har vildt mange dejlige oplevelser, når jeg tænker tilbage på både fortrolige samtaler med et barn, som har siddet inspireret af Asger Jorn, og siddet i workshoppen og skulle male frit for leveren, et indre psykologisk portræt, i stedet for at hæfte sig ved, hvilken farve mit hår er, hvilken farve mine øjne er, om jeg smiler. Jeg skal jo helt smile, fordi det er et portræt. Hvor der lige pludselig kommer noget ud, som er enormt fint, og måske har ligget derinde i lang tid. Så nogle meget, meget rørende snakke og billeder, som jeg har set. Det kan være i forbindelse med Giacometti, hvor vi også arbejder her med kroppens sprog, og hvor jeg tit beder eleverne om, eller vi som afdeling har tænkt, at det her med at spørge eleverne ind til, hvordan de kan arbejde med en mere